Det er faktisk rimelig svært, og Kasper, han, der er to måder, enten at køre og springe dem dobbelt-dobbelt eller trippel-trippel, og så er der også den anden måde, det er at køre ind i dem, og så accelerere, og så køre på topperne. Men hvis I skal køre på topperne, så skal I helt sikkert have farten nede, og så accelerere hen igennem. Men når man gør det, så i almindelig er nemmest værd at springe ind til træet, hvis I skal prøve at køre på topperne. Man springer ind i træet, når man tager den første. Det går ikke, hvis det er du bare, hvis man er helt stiv på den første, så springer du igen og gør ved. Så derfor er det vigtigt, når man lander, og du er lige ved at tænde. Og jeg giver 5 sekunder, så går jeg over til Kasper herover. Og så kører vi et heat, og jeg giver en omgang tilbage. Står du ikke på bommen? Er I klar?